Altså, jeg startede med at søge som tømrer på grund af, at min far er udlært tømrer, og lige siden jeg var en helt lille Pinocchio-kugle, så har jeg altid været med ham ude og arbejde og lave diverse ting og sådan noget. Og så har jeg desværre det problem, at jeg er ordblind. Det lægger jeg ikke skjul på, og det er sværere, når der kommer så meget teknisk viden, at du skal skrive en rapport på over 10 sider, og samt du skal også have PowerPoint på over 10 sider. Der kommer lige pludselig meget tænkning i over, at du er ved at rive alt det hår, du har væk fra hovedet, fordi du ved ikke, hvad du skal lede efter. Og der kan du så blive rettet til at faktisk få noget hjælp som IT-rygsæk eller ekstra tid eller ekstra undervisning i forhold til det har jeg så valgt ikke at tage lidt. Jeg har en IT-rygsæk, men jeg har aldrig brugt den, siden jeg kom på skole, fordi at nu prøver jeg, og indtil videre er det gået godt, fordi nu er det svendeprøve næste gang, og så må jeg jo se. Vi har rigtig gode erfaringer med at have unge mennesker inde, specielt i tømrerfaget med små skavanker. Det kan være ordblindhed, det kan være hørebesvær eller andre sår på sjælen, og de har haft rigtig stor glæde af at udvikle sig. Altså det fedeste som tømrer, man får lov til at bruge sin energi og sin krop. Man lærer altid noget nyt. Tømrerfaget uddør aldrig. Ja, altså du uddør ikke, det bliver ved med at blive nyt. Altså der kommer nye produkter på, og du skal lære at kende, og det er det, jeg synes er fedt ved det. Så vi afleverer noget kvalitetshåndværk, så kunden bliver tilfreds og glad, og det elsker jeg. Det fede ved at lægge tag, det er også det, at man kan se, at man også kommer videre med det. At man går for at have pillet en gammel tagflade ned, og der er et kæmpe hul ind til loftet og isoleringen, at man lige pludselig faktisk har lukket det af, og det begynder faktisk se meget pænt ud, og det er tæt også for eksempel. Det elsker jeg, og det synes jeg er rimelig nørd til. Sociale her i HHS Byg er faktisk meget, det har vi faktisk meget fokus på faktisk, fordi vi laver alle mulige forskellige ting sammen. For eksempel her i december måned var vi ude og skyde med håndvåben til vores julefrokost, og ja, for et halvandet år siden var vi taget til Slagelse og for at klatre i træer faktisk, hvor vi holdt fri en hel arbejdsdag for bare at klatre i træer. Og så er der også det med, at der er ikke nogen sure miner, når vi får fri. Så sidder vi og drikker en fyraftensbajer, eller sidder og snakker om tingene, og vi holder sammen, og altså, det skal jeg.